klumpangel, a.k.a. Black Sea Devil. Det er en dybhavsfisk, som er uhyggelig, frygtindgydende og farlig. Den har meget skarpe tænder og en klumpet krop. Den er også blevet kaldt havmonsteret. Men frygt dig, havmonsteret er nemlig kun 9 cm lang. Mit navn er Jens. Mit navn er Mathilde. Og mit navn er Sandra. Vi går alle tre i 3. Y på Ordrup Gymnasium. Og vi vil gerne med den her video fortælle jer lidt om evolution. Først vil vi forklare jer med baggrundsviden fra vores biologitimer, forklare jer om, hvad evolution er. Herefter vil vi fortælle jer mere dybdegående om klumpangel. Evolution er et begreb, som dækker over forståelsen af liv. Det har udviklet sig siden det opstod på jorden for mindst 3,5 milliarder år siden. Evolution er en proces, som bygger på mekanismerne, arvelighed og naturlig selektion. Charles Darwins evolutionsteori gik ud på, at alle arter har en tendens til at forøge deres antal kraftigt, hvis alle individer, der fødes, overlever og forplanter sig. At i hver generation forbliver antallet imidlertid næsten konstant, hvilket betyder, at der må foregå en kamp for at overleve. At variationer findes blandt individer af enhver art. Nogle af disse er en fordel for individet i et specielt miljø og hjælper det til at overleve og formere sig kraftigt. Altså survival of the fittest. Overlevende organismer videregiver deres arvelige variationer til deres afkom. At med tiden opstår så store forskelle, at en ny art udvikles af den gamle art. Det var altså en teori, der prøvede at forklare, hvordan alle arter kunne være udviklet fra en oprindelig fælles stamform. Teorien bliver også kaldt arternes udvikling gennem naturlig selektion. Artens naturlige udvælgelse. Nogle genetiske variationer hos en art vil have nemmere ved at overleve, f.eks. en giraf med høj hals, som nemmere kan finde føde, mens andre, f.eks. giraffer med kort hals, vil ikke overleve, da de ikke kan finde føde. På den måde udvælges den smarteste version af en art, altså survival of the fittest. Mutationer er spontane ændringer i baseparrets rækkefølge, som videreføres til datterceller. Det er de mutationer, som foregår i meiosen, der gør sig gældende i forhold til evolution, da de bliver givet videre til afkommet. Genetisk variation er større eller mindre mutationer i DNA-molekylerne, som udgør arvelige variationer. Det er altså variationer i fænotypen i genomet. Dette kan fx være, når der er forskel på farverne hos en tulipan, eller forskellige øjenfarver hos mennesker. Det kan også være de mange forskellige variationer, der findes af dybhavsfisken. Anglerfiskens kropsstruktur og egenskaber er meget unikke. Den er selekteret for disse kropsfunktioner og egenskaber ved at leve under 1000 meters dybde, hvor der er behov for at have en vis form for niche. Dette ses på dens kropsstruktur. Dens krop består af meget tyndt og fleksibelt skelet, som gør, at den er i stand til, sammen med dens mørke farve, at kamuflere sig bedre. Udover dette har anglerfisken en meget bred kæbe og tænder, der kan blive op til 2/5 af den størrelse i både over- og undermund. Tænderne peger indad, hvilket gør, at den kan holde meget bedre fast med sit bytte. Det betyder, at den kan indtage et bytte over dobbelt den egen størrelse. Når anglerfisken indtager et bytte, sluger den byttet helt. Den har et depot, hvor den kan hente næring, når der er brug for det. Den kan gå i længere tid uden føde. Hvis byttet er for stort, kan der ske det, at byttet vil rådne indeni og herefter udlede gasser, og disse gasser vil gøre, at fisken dør. Måden anglerfisken jager på er primært med dens meget karakteristiske lystang, kaldet fotofora, som tiltrækker andre fisk.
Den lystang er en forlængelse af dens rygsøjle og bliver tit refereret til som en fisketang. Anglerfisken ligger helt stille i vandet og går i en komaagtig tilstand, hvor den så venter på et bytte. Det er også en anden måde at spare energi på. Lyset bliver produceret af en symbiose mellem fisken og en bioluminescerende bakterie. Disse bakterier findes også i nogle af dens bytter, hvilket den ved hjælp af en kemisk proces kan udnytte. I denne art er der ikke nogen specielt stor diversitet. Der er dog en enorm forskel på kønnet. Hannen er en tiendedel af kvindens størrelse og besidder en hugtand og ikke nogen af rovdyrs normale egenskaber. Det er en parasit, som er afhængig af hunden. Hunden udleder en duft, som leder hannen til hende. Når en hananglerfisk er blevet fuldvoksen, bliver hans fordøjelsessystem nedbrudt. Dette vil sige, at han ikke er i stand til at skaffe føde til ham selv, og derfor, hvis ikke han finder en hunanglerfisk, dør. Hvis han finder en hund, bider han sig fast med sin hugtand. Her udleder han en enzym, der nedbryder skindet mellem ham og hunden, så han bliver altså bundet til hunden. Alle hannens organer nedbrydes videre herfra, undtagen testiklerne, som hunden kan bruge til at reproducere, når hun har lyst. En hunanglerfisk kan altså have op til 6 eller flere hanner på sig.